Ved du hvad? Jeg hørte lopperne tale om et slikland et sted. Skal vi tage derhen? Ja, det skal vi. Hej. Isbjørn, ved du, hvor slikland ligger? Nej, det ved jeg ikke. Hej, Hallo. Ved du vejen til Slikland? Ja, det er jeg. Ja, kom ind. Sikke et flot slikland. Wow, vil du vise os rundt i slikverdenen? Lad os følge denne her sti. Er du slikkepindskongen?